se, hvordan det egentlig kan ende. Hvad mener du? Velkommen tilbage til vores vlog. Også på tide igen. Sig noget. Dog. Der er ikke noget lys herinde. Kan jeg se herfra. Nok. Meget bedre. Nu får folk kun spastisk anfald. Hold din kæft. Skal vi putte en eller anden, hvad hedder det nu, epilepsi advarsel op? Sig noget der. Advarsel. Ingen liderlig mukkesætter. Advar folk. Jeg har døren. Står på min dør. Total. Nå. Jeg skal ud og se, hvad vi kan finde andre mennesker. Vi skal til at... Vi tager faktisk. Det er faktisk lørdag en gang til, det er faktisk det er ret meget. Ja, så går jeg Har ikke. det flere om det igen? Nej, det har det ikke. Nå, hvorfor? Nå, kom så. Der er faktisk sådan lystøj. Det var meget. Det er trist. Det er kedeligt. Hvad sted? Jeg skal først også der. Det er sådan en anden dag. Jeg gør det. Ja. Jeg gør det i morgen. Det er blokning. Det er top bar for Well, shit. Hvad skal vi? Vi skal ned til Andrum. Ja, Karsten. Kasper! Det kan være sådan nærmest. Har Willy! Velkommen til YouTube. Skal jeg censor den ud? Skal jeg det nu den der? Nej. Jeg censor den ud. Det var svært. Må jeg ikke bruge den der? Nej, jo, jeg skal lige... Du har ødelagt den. Det er faktisk meget vildt. 2 mennesker i deres natur habitat totalt. Så kommer det nu en gang video. Nej, lad os se. Oh fuck. Det er fredag! Who's challenge? Vi filmer. Det er fredag. Det er jo. Well, der er fucking mørkt, så jeg kan ikke se noget. Fredagsvlog. Alex sidder og ødelægger toilettet igen. Det er hotline. Ja. Skal du have det? That's so interesting, aren't I? You just want to see more and more and more. Well, too bad, you're not gonna get it. Hvor kan der bare, der skal opdateres? Halleluja. Microsoft Flight. Nope. People, we can't even hit them. Hvordan så han er bare placeret sig 4 nu. Nope.